kunne byde velkommen til 50 års jubilæum. 50 år er måske ikke så mange, men vi har nu alligevel besluttet, vi skal have en fest. Goddag mine damer og herrer, og rigtig hjertelig velkommen til verdens mindste 50 års jubilæum. Jeg synes faktisk, det er vigtigt at fejre et 50 års byjubilæum, når nu byen er så lille. Så jeg beder jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen. Det er mig, der er Toastmaster i dag. Og hvis der er nogen, der har noget på hjertet, så må I gerne lige komme forbi mig. Så skal jeg nok få det puttet ind. Og kære kollega, det er rart at sige, det er på hjemmebane en gang imellem. Og kære byråd for Varde Miniby, kære minimurer, kære gardister og kære venner af minibyen. Velkommen til fejringen af det, vi kalder en perle her midt i Varde. Hængende heroppe.